gamle grækere havde en strålende idé. Universet er simpelt. I deres hoved var 4 elementer alt, hvad man havde brug for. Jord, luft, ild og vand. Det er en smuk teori. Den har både elegance og simplicitet. Ved at kombinere de 4 elementer på forskellige måder, kan man skabe stort set alt, som universet kan rumme. Jord og ild kan give os ting som tørre, og luft og vand kan give os ting, der er våde. Desværre havde denne teori et problem. Den tog ikke højde for de stoffer, som kan måles og vejes. Og disse er grundstenene for den eksperimentelle del af fysikken. Udover det viste det sig også, at teorien var forkert. Men grækerne var brillante videnskabsmænd, og med deres tankegang kunne de nå langt. I år 500 før Kristus kom der en klog græker med en revolutionerende idé. Alt som det menneskelige øje kunne se, forlader små usynlige dele, atomer. Denne teori var simpel og elegant, og den havde en fordel i forhold til den anden teori med de 4 elementer. Denne teori var nemlig rigtig. Århundreder af videnskabelig tænkning og eksperimenter har fastlagt, at rigtige elementer såsom hydrogen, carbon og jern kan blive delt til atomer. Det eneste, som ikke passer med hans teori var, at atomer er udelelige. Udover dette beskriver hans atomteori kun en lille del af, hvad universet egentlig er lavet af. Hvad der ser ud til at være de normale ting i universet, er faktisk meget sjældne. Atomerne og de ting, de er lavet af, udgør faktisk kun omkring 5% af, hvad vi ved eksisterer. Fysikere ved dog, at resten af universet, altså de 95%, er det, vi kalder for det mørke univers, som er lavet af mørkt stof og mørk energi. Hvordan ved vi dette? Tja, vi ved det, fordi vi kigger på ting og faktisk ser dem. Det lyder måske dumt, men det er faktisk ret dybsindigt. Alle de stoffer, som er lavet af atomer, er synlige. Lys bliver udsendt fra dem, så vi kan se det. Når vi kigger ud i rummet, ser vi stjerner og galakser. Nogle af dem, ligesom dem vi lever i, er smukke, spiralformede og roterer yndigt gennem rummet. Da videnskabsmænd først så grupper af galakser i 1930'erne og vejede mængden af stof, som de bestod af, blev de overrasket. De fandt ud af, at der ikke var nok synligt stof i disse grupper til at holde dem sammen. Og sådan det. Målinger, som fandt sted lidt senere af individuelle galakser, bekræftede dette forvirrende resultat. Der var ikke nok tyngdekraft til at holde dem sammen. De måtte flyve væk fra hinanden, men det gjorde de ikke. Så det må altså være et stof, som vi ikke kan se. Det stof kalder man for mørkt stof. Det bedste bevismateriale på mørkt stof kommer fra målinger kaldet den kosmiske baggrundsstråling, som stammer fra The Big Bang, men det er en anden film. Alt bevismateriale vi har tyder på, at mørkt stof eksisterer, og den udgør store dele af de smukke spiralformede galakser, som fylder himlen. Vi har i lang tid vidst, at himlen ikke kredser omkring os, og at vi beboere af en forholdsvis normal planet, som kredser rundt om en forholdsvis normal stjerne, som ligger i en forholdsvis normal galakse. Opdagelsen af mørkt stof fortalte os, at vi kun er en lille brøkdel af, hvad universet egentlig består af. Men der er mere. I det tidlige 21. århundrede fandt videnskabsmænd, som arbejdede med de ydre afkroge af universet, ud af, at universet ikke kun udvidede sig, men at hastigheden, den gjorde det på, var accelererende. Hvorfor dog det? Enten var det en form for energi, som stod for denne acceleration, ligesom accelerationen i en bil, eller så fungerede tyngdekraften ikke helt som vi troede. De fleste videnskabsmænd mener det første, altså en energi, som driver accelerationen. Denne energi kalder de for mørk energi. Nutidens bedste målinger tillader sig at måle, hvor stor en del af universet består af mørk stof eller energi. Det ser ud til, at mørk energi udgør 68% af universet, og det mørke stof udgør 27%, hvilket efterlader os de 5%. Så hvad er det mørke stof egentlig lavet af? Det ved vi desværre ikke, men en teori kaldet for supersymmetri, som kan forklare os noget af det. Supersymmetrien forårsager en helt ny del af partikler. Hvis vi kunne bevise, hvad supersymmetrien, kunne vi gå ud fra, hvad 5% af universet består af, til omkring en tredjedel. Mørk energi vil nok være lidt svært at forstå, men nogle kloge mennesker har allerede lavet nogle teorier, som kan vises på vej. Teorierne går tilbage til de græske filosofer, som vi kiggede på for et par minutter siden. At universet er simpelt. Disse teorier forudsiger, at der kun er ét element, hvorfra alle universets partikler udspringer, en vibrerende streng. Ideen er, at alle partikler, vi kender til i dag, har forskellige toner på strengen. Desværre kan vi ikke bevise strengteorien, men en stor del af universet, der venter på at blive opdaget, får det ikke til at føle lille, det burde det ikke. I stedet burde beundre det faktum, at vi måske er den eneste art i universet, som kan forstå det beundre, og du lever på det rigtige tidspunkt til at se vores forståelse eksplodere.